Hej så alle sammen, velkommen til denne video. I dag skal jeg mig, Johannes fra Badfritz. Og okay, vi skal til at filme et guide. Hvad skal vi hedde? Vi skal hedde Hytteost. Bare fordi vi kan. Læskæst. Så spiller vi. Ui, det lager. Det lager. Nej. Jeg tror bare, jeg finder et andet spil. Okay, så jeg har sådan kommet ind på Cookie Clicker. Når den her video kommer ud, så kommer der snart en Cookie Clicker sheets ud. Nej, ud af. Jeg vil give jer nogle smidkoder. Så der kommer snart en op herovre. Come on, kylling, come on. Ja, kom. Så går du ind i console. Og så trykker du okay. Det er så cool. Nej, det er helt sikkert cool først. Og den var den. Okay, jeg kan huske det. Cookie Bronson. Nej, kommer. Jeg kan ikke huske det. Så det er bare helt normalt cookie der. Så lad os komme i gang. Jeg kommer, når jeg lige er kommet en lille smule videre. Jeg kan altid trykke på 10, og så vente til, at den kommer der. Okay, altså. Så er den her. Okay, så kommer den upgrade til. Så det gik lidt hurtigt, så jeg får kun 1 per sekund. Okay, jeg er tilbage. Jeg er selv en cheat. Ja. Cheater. Ja, det er mig. Jeg synes, at personligt, den her, den er god. Ja. Vi klarer det i hvert fald lidt hurtigere, end hvis man gør noget. Det du gør, det er, at du går ind i den her. Går ind på console. Så trykker du koden ind. Jeg har så vælget den her. Og enter. Så bliver det automatisk. Det mener du ikke. I kommer lige til at kunne se nogle sheets her. Come on. God en. Hvor er der en? Den er min personlige yndlings. Så trykker du den ind. Ui. Fordi jeg fik derovre en bio. Du kan også trykke den ind. Og så blive ved. Så skal man i hvert fald selv at opgradere det. Det kan man da godt se. Ja. Tænker jeg skal have nogle af dem der. Ja, kun 10, jeg skal da have 100. Nå, det kunne jeg ikke, for så får du 100 barn. 100 venner. Og det kan du så blive ved med hele tiden. Tror jeg runder den her op til 5 minutter eller sådan noget. 6 minutter, ja. Så får jeg lidt mere tid. Skal jeg også få flere redder i slutten.
Nej, det måtte jeg. Så det er sådan, men det er meget som mig. Men jeg kommer til at tjene mange penge. Meget hurtigt. Kunne være den her ind. Så har jeg lige videre på. Ja. Og så har jeg simpelthen fået Infinity Krypto for at blive ved med at sælge det her, på grund af jeg har uendelig. Så ja, det var det for i dag. Jeg vil sige rigtig mange tak, fordi I så med. Det er mig, Johannes, på